Forestil dig, at din smartphone er som en supersmart ven, der altid vil have din opmærksomhed. Den sender dig beskeder, blinker med lys og laver alle mulige spændende ting. Nogle gange er den så interessant, at den får dig til at glemme alt det andet, du laver. For eksempel, når du ser en film eller læser en bog, kan din smartphone sige, hej, se på mig, der er noget sjovt her. Og så begynder du at kigge på den, i stedet for at følge med i filmen eller bogen. Det er som om, at din smartphone prøver at vinde kampen om din opmærksomhed. Det sjove er, at vores hjerne egentlig ikke kan gøre to ting på samme tid. Så i stedet for at gøre to ting samtidig, skifter din hjerne hurtigt frem og tilbage mellem dem. Og det kan gøre din hjerne træt og forvirret. For eksempel, hvis du taler i telefonen, mens du forsøger at se på noget omkring dig, kan du overse en masse vigtige ting. Som bilister, der taler i telefonen, kan gå glip af skilte eller andre biler, fordi de er så optaget af samtalen. Når din hjerne hele tiden skifter opmærksomheden, kan det også være svært at huske ting og gøre ting godt. Så hvis du bliver forstyrret, når du laver noget vigtigt, kan det tage lang tid at komme tilbage til det og gøre det ordentligt. Det samme gælder, når du ser på to skærme på én gang. Som en tv-serie bruger du din smartphone samtidig. Det kan være sjovt, men det kan også gøre dig mindre koncentreret og mindre tæt fast, fordi du går glip af noget, der sker på begge skærme. Husk at give din hjerne en pause og fokusere på én ting ad gangen. Din smartphone vil stadig være der, når du er færdig med at se filmen eller læse bogen.